Let's begin. Let's begin. Der er noget, jeg skal fortælle dig her senere, du, men jeg har også noget, vi kan snakke om. Der er ikke noget. Der er ordentligt. Hvad fanden, man? Nu skulle have fået ordentligt bigar, mand. Siger du, mand, du ligner en retarderet version af Volvo. Og lige den der, mand. Er det ikke fordi, du har ryddet op til at komme hjem, hva'? Hvad er det, der foregår, mand? Det var der i byen der, mand. Der med Alexander. Ja. Jo, Alexander han på kø der. Du kender ham godt. Nå, ja, ham. Ja, du har da sammen med en søster eller sådan noget. Pis. Ja, man. Han er en god bil. Han spiller ordentligt smart, ikke? Ja. Ikke nok med, at han spiller ordentligt smart. Han spiller også penge og sådan noget, ikke? Og jeg sagde til ham, at jeg skulle have den fucking lige nu, ikke? Ja. Så begyndte han at snakke om, at det er fordi, han har med sin kæreste og sit barn, og jeg ved ikke hvad, mand. Så jeg sagde, nej, præcis, der er ikke andet end undskyldner, mand, med folk nu om dagen, mand. Så jeg tog ham en mod en, ikke? Ja. Dumme svin, han punkede mig så over det næste, begyndte at bløde over det hele, ikke, mand? Men fuck det, jeg fik sidste ord, mand. Så var jeg lige cyklet, mand. Jeg vandt bare bedre, mand. Ja. Men man kan sgu ikke stå som venner med, mand. Velkommen til hjem, mand. Sig mig, hvad fanden laver du? Hvad? Så ikke til, at du skruede op, eller hvad? Jo, bare lige samle mig, mand. Samle dig selv, mand. Du laver kraftedeme ikke en skid, mand. Slap nu af. Du laver gerne at rydde der pisse her til de fucking lortefjernsyn. Slap nu af, Jens, mand. Du skal fandme ikke sige til mig, at jeg skal slappe af. Du kan fandme ikke sige til mig, at jeg skal slappe af, mand. Tag dig lige sammen, mand. Du er altid helt oppe og Hold din kæft. Har du fået købt ind overhovedet? Kan du sige, at vi har fucking gæster, eller hvad? Sgu til, ikke? Du skal ikke til en skid, mand. Hold ikke tasken der, kan. Cirka, er du klar, vi skal i byen? Ja. Skal jeg nok, mand. Slap nu af. Skål, drengen. Skål, dreng. Skål på friheden, mand. Ej, det er fandme godt, mand. 2 skål, dreng. Sig mig en gang, Jens. Hvad er det, du laver med den junkiehund? Robin? Ja. Han er god nok. Han er lidt langsom. Han er tudegrim. Men han er god nok, når du lærer ham bedre at kende. Han skaffer også noget god røg. Ha! Er det der, den ligger? Ja, det kender jeg igen. Fair nok. Det er on. Jeg har ikke noget om det. Men, hvad hedder det? Jeg har sgu noget, jeg skal spørge mig om, Jens. Hvad er det? Jeg har brug for nogle hurtige penge. Og når jeg siger hurtige penge, så er det ligesom i gamle dage. Skal du have min trækkedrej? Jeg tror, jeg springer over den her gang, ikke? Og så... Ej, jeg mener det sgu seriøst. Jeg mener det sgu seriøst.
Jeg har jo sådan lidt luret, at I er gang i et eller andet. Jo, vi er også i gang med noget. Men er du klar på det, mand? Du er lige kommet ud og sådan noget. Du vil lige slappe lidt af og skrue lidt fisse eller noget. Slap af. Jeg har ikke tid til at slappe af. Fisse kommer senere. Jeg har brug for hurtige penge. Og vi snakker hurtige penge. Jo. Så siger vi det, Kasper. Men i aften skal vi fandme bare hygge os, mand, og drikke stive, mand. Robin, find det gode frem. Helt sikkert. Det lyder som en plan. Fuck sker der her? Kom nu. Kom nu. Hey Robin, find det gode frem. I ved, jeg har det, drenge. Siger man er på sprøjten, hvor man gratis metadon. Man går bare op til lægen for sin daglige ration. Viser stikmærket fra mig, som man lavede med en nål. Løfter pilleglasset op, starter bare skål. Man går videre ud i verden, som der virker større nu. Bare smadrer flotte farver, og en stemme siger du. Det er stemme i det indre, som der visker. Du tramper på en myre og går hjem til dig selv. I Maribo, mellem folk, jeg er lige. Folkesager, flinke læger, jeg vil bo i Maribo. Her på Lolland, der har alle unge hjemme dyrket ham. Der er hestestøj i nyerne, der finder vi en smang, og det tror vi kører roer. Så rører majs, det kan vi ikke ryge på, så god gør vi ej. Siden asfaltverden lukket, er der ingen, der har job. Og til en verden, hvor den åbnede sin egen Photoshop. Der er ingen film og blade eller sjovt idioting, men EU-støtten er der, så den er pingelær. Jeg vil bo i Maribo. Her er ting på mit niveau. Flade biler til alle sider. Jeg vil bo i Maribo. Vi tager færgerne til Tyskland, for nu skal vi takke op. Rundt i Puttgarden, så finder vi en tax-free shop. Først en plade, narkolade og en pavis limonol. Så lopper vi 7 flasker af den billigste chateau. Der er pladser, koster mere den ægte yberserum. Vi bliver så stive, at vi glemmer, hvorfor at vi kom. Men når flaskerne er drukket, og når livet siger stop, så slapper vi en Maribo pilsner. Jeg vil bo i Maribo. Spaghetti pizza med grøn mango. Svenske hår, kluden hår. Jeg vil bo i Maribo. Altså Kasper, så er der morgenmad. Gamle dreng. Fuck, mand. Hvad så? Slip op. Så der holdt der Robin, mand. Han kommer lige om lidt, mand. Der var lige noget, han lige skulle ud og skaffe. Så han kommer lige om 2 nu, Kasper.
Så er det jul, og jeg har gaver med. Sådan, Robin, mand. Sådan går det. Og den der skide godt, mand. Tak. Ej, der grøde det over, hvad for? Gå hurtigt til det. Det er sgu ikke nogle små ting, der har fået skaffet der, Robin. Nej, det er de gode sager, du. Du ved, du altid er. Tak. Hvor har I fundet det her, Lars? Det skal du ikke tænke på, Kasper. Den kan du da godt lige få, den lille anekdote der. Det er det gode. Det var her i forgårs eller sådan noget der. Hvad er der? Jeg har en AK-47 her. Ja. Fuld automatisk. Så er en pistol, en MP4 og en Uzi. Sagde jeg ikke til dig, at det var 4 ens rifler? Jo, jeg kunne ikke få fat i det, men det er fint nok der. Det er helt, du kan bruge alt sammen. Det var 4 ens rifler, jeg sagde til dig. Ja, men det er lige meget. Altså, der er helt der til, at du skal hjem. Skaf det, jeg siger til dig, eller hvad? Jo, der var lidt det, jeg siger det, men det er fint. Det er der. Hvorfor kan du ikke bare skaffe det, jeg siger til dig? Jamen, det er ikke lige meget. Vil du have det, eller vil du ikke have det? Det er helt der. Helvede, mand. Alt, De bliver fucking sure på mig, seriøst, mand. Ja, bare sig, du får det til en fin pris. Det er, altså, det hele er der. Men jamen, det var ikke det, jeg fucking skulle have, vel? Fanden, Skal du stå og skubbe, eller hvad? Fuck dig, din lort, mand. Seriøst, mand. Hvad fuck sker der, seriøst? Tag dig sammen, hvad laver du? Kom nu bare skaffe det, jeg fucking siger til dig, mand. Tag det, er du. Fuck, mand. Tag dig sammen. For helvede. Fuck, mand. Så du ved, resten det var bare historie, ikke? Så rigtig fokuser, dreng. De andre ved godt, hvad der skal ske nu, undtagen Kasper. Og vi har fået styr på geværet og pistolerne, og vi har også fået styr på bilen nu. Så det eneste, vi mangler nu, er bare lige at få opgaver af, hvad vi skal gøre, ikke? Vi kommer ind til hovedindgangen her, og så tager det 5 minutter for os. Hele forløbet skal tage 5 minutter, og så er vi ude igen. Så det skal ikke være noget fuck up.
sammen! Læg jer ned! Dig to! Frem med pengene! Frem med pengene lige nu! Læg dem ned i tasken! Så ikke til at jeg skulle lægge jer ned! Hvad fuck laver du, Robben? Fuck, det var en uheld, Søren. Fuck! Fuck, Kasper, så hvis jeg er så fucking ked af det. Okay! Kasper, for helvede, mand. Det er ikke tid til det nu, Kasper. Fuck. Kasper. Brevet. Yes. Brevet. Jeg er brevet til Mette. Nu kæft, Kasper, mand. Du afleverer det selv til hende, mand. Okay. Men jeg må altså være sted. Slap nu af, Kasper. Jeg sværger, jeg skal nok give en brevet. Slap nu af, slap nu af, mand. Du skal nok klare den. Hej skat. Hvis du læser det her, er der noget, der er gået helt galt. Du behøver ikke længere bekymre dig om vores lille datter mere. Jeg har sørget for pengene til hendes behandling. Jeg elsker dig for altid. Din for evigt. Kasper. thank you